opsøgt interesset for mig. Det startede, da jeg var 12-13 år gammel ungefær. Jeg fik en gammel BSA 250, en kilde, som jeg jobbede ekstra hos. Efter det købte jeg en Matchless 500 kubikgitar, en kompis, 300 kroner. Vældig mye penge for mig på det tidspunkt, men jeg købte den. Og efter at jeg havde åkt på den Matchless 500 kubik, så har det aldrig gået ud af kroppen på mig. Det er indpræglet for resten af livet. Den her motorcykel nummer 2, som jeg fik tag på Matchlessen der, det var jo vældig svårt at starte en sådan der. Og for en kilde, som er i en 12-13 års alder, der er det absolut ikke let. Men til slut så fik jeg jo lært, hvad den skulle starte, så fik kigget i gang. En gang der slog den tilbake, for jeg havde glemt at justere tændingen. Der sidder høj og låg tænding på styret. Og der kiggede jeg til den på høj tænding, så træskoen den fløg nok 30 meter bort. Og siden var det jo så, at jeg kom ud til åke på den der. Specielt når at mamma og pappa indtil var der, så var det jo dags at åke. Og en gang der skulle jeg forsøge mig på at åke motocross. Og det gik jo sæt bra til. Det var jo... Det var jo bare farligt. Det var ingen motocross. Jeg lærte jo at elske de her Matchless motorcykler. Da jeg havde boet her i Sverige i 8 år, og der fik jeg for mig, at jeg skulle bare åke speedway. Men det var, jeg havde jo redan blevet for gammel for at blive bra på speedway, så det var mest hobby. Og så efter diverse ulykker med speedway og kropsskorter, så vågede jeg indtil helt enkelt og kørte der speedway med. Det går for fort, og det er for mykket skorter. Og da var det jo et kompisgjeng her i Ødebro, som tykte, at man kunne åke trail også. Og alt, som har med motorcykler at gøre, det tykker jeg, det er vældig interessant. Og da jeg har funderet på det et tag, da tykte jeg, at det har jo med motorer at gøre, og det er ikke så mye hastighed, så det er kanskje ikke så farligt. Og så jeg bøjer jo åke lidt drive, men på en totakt maskine. Og når vi så havde tablinger og sådan der, der var der en jättetrevlig kilde fra en Karlskoga, som hedder Pinnen. Han åkte på en Matchless. Og første gang jeg så den cykel, første gang jeg hørte den starte, så tænkte jeg, nej, nu er det dags, nu måske jeg lige ret på vejer. Og hitte en sådan, et objekt på det, så jeg kan bygge en trail. Men da havde jeg da tur at hitte en original Matchless-cykel her i Sverige, og anvende vejer i Finland. Og det er just det projektet, som jeg holder på med. Og jeg købte jo en original Matchless med en kilde op i Tierp. Og det var en helt original cykel. Og den plukkede jeg da især og anvendte motor og veksellåder på. Dele som kommer ifra alt møjligt. Til eksempel fremgaffel og fremhjul. Det er en kompis, som har gjort i åbningen. Det er åbmesteren, som jeg anvender. Og Rommen, det er en engelsk kilde, som har bygget den. For om jeg skulle forsøge at bygge alting selv, og gøre det alting selv, så bliver jeg aldrig klar. Det tager for lang tid. Så jeg har valgt at købe ind lidt grejer på det. Jeg købte jo Rommen af en kilde i England, som bygger noget sådan her. Og tak for at... Det tager for lang tid, om jeg skal gøre der alting selv. Jeg kan ikke gøre alting selv, men mange små detaljer gør jeg jo selv på cyklen. Og det tykker jeg, det er vældig roligt, men jeg skulle ville kunne gøre der alting selv, men det går helt enkelt.
Og det vi jogger på disse her trialcykler, det er jo at få ned vægten så langt ned det går. For desto lettere motorcyklen er, desto lettere bliver det, når man skal køre på den i skolen. Det jeg har sat sig på med den her motor i år, det er, at vi har bygget en helt ny tændsystem til den, som vi selv har hittet på og håber, at det skal fungere, som det vil. Og transmissionen, det har blevet fra en sjætjedrift til beltdrive. Underholdsfrit, mykket let og det, ingen oliespil, ingen olielækage. Ja, alt det, som behøves for at få motorcyklen til at køre, det måste man, en stor del af det måste man tilvirke. For det er jo en klassisk motorcykel, og det, vi tabler i klassisk trial, og der skal man jo respektere det og forsøge at få motorcyklen til at se så klassisk ud som muligt. Og her i Sverige der er det er vældig roligt og okay. Det er jättebra kompisar. Kom hem med kaffe. Ja, bra. Ja. Så, ska det smaka bra med kaffe nu? Ja, jättegott. Du kan ju inte bara jobba jämt. Nej, du måste fika. Ja. Men jag tänkte på en annan sak, den där gamla motorcykeln där uppe. Ja. Var är den till? Ja, det är bara en samlingsrejse. Det är en gammal tysk skoter. Jag köpte en kompis. Okej. Jeg tykte, den er heftig, for de fleste scooter, det er jo med totaksmotorer og type Vespa. Men den der, det er en fyrtaksmotor. Den ser jo annorlunda ut. Ja, den er mye annorlunda. Kul. Den er ful på noget vis. Ja, den er ful, snygg. Indre er den snygg. Det står den andra, er den engelsk? Ja, det er en engelsk, det er en Norton Commando. Ja. Du har ju två till där borta. Ja, den næste du ser der, det er jo en Speedway-rejser. Jeg åkte Speedway før, altså på inte professionellt, utan det var bara hobby. Jag tyckte det skulle vara. Det verkar roligt tycker jag. Mm. Det skulle vara kul och testa tyckte jag också. Men det är väldigt roligt. Men det finns en till där borta. Mm. Vad är det då? Det är en Metzler 500 kubik. Bara 500 kubik? Ja. Ja. Det är egentligen så är det samma cykel som den jag håller på att bygga här till trial. Fast den är nyare och så är det en kortslaget motor. Ta en öl. Tack ska du ha. Och en riktig öl också. Ja. Jag tänkte på sadeln och tanken och allt det här. Har du tillverkat det här själv? Ja, det har jag. De flesta grejer har jag tillverkat själv. Jaha. Och det är ju därför det går så lång tid med bygget. Okay. Till exempel en sån här, det är ju inte bara någonting man går ut och gör. Den måste formas. Och så ibland så har man gjort fel, så får man kasta och starta från början och göra en ny. Specielt tanken her, den var jättesmå. Men det er jo det, som er hele vitsen med det. Det er også charmen. Ja, visst. Det er der hobbyen ligger. Så det meste har jeg gjort selv. Det går ändå framåt. Ja, du har hunnit med jättemycket sen här sist, ja. Det måste jag säga. Ja.
Och jag... Men du gör ju inget annat heller. Nej. Ja, det förklarar ju varför du aldrig har tid med mig nu för tiden. Ja, visst. Ja, visst. Ja, jag förstår det. Det är jättefint. Bra gjort. Men håller du fortfarande på och mekar? Ja. Kom nu så fikar vi istället. Jag har inte tid. Matchless är ju en gammal engelsk motorcykel. Och det fanns ju många olika engelska motorcykler. BSA, Triumph, Royal Enfield, det fanns fler. Och då killarna som köpte dem här, de började tävla mot varandra. Och det kallas trial. År 1914 startade arbetarna och Angus Scott på Scott Motorcycle Company en motorcykeltävling mellan städerna Shipley och Bumsall i Yorkshire, England. Tävlingen gick ut på att ta sig mellan städerna som inte hade någon vägförbindelse på ett så snabbt och elegant sätt som möjligt. Domare eller observatörer
stod på olika ställen efter vägen och bedömde motorcyklisterna. Skickligast vann. Ännu idag, 100 år senare, tävlar man varje år i The Scott Trial. Och över hela världen finns nu massor med engagerade trailförare som tränar, tävlar och umgås i vad som har blivit en stor rörelse. Visst kan det vara farligt, man kan väl stryka foten och man kan väl ha otur och ramla av och bryta både arm och ben, det tror jag, men alltså jämfört med nästan alla andra motorsportsgrenar, då är det ju inte farligt. Och håller man sig till trail överhuvudtaget, då är det ju väldigt få skador och kostnaden är ju väldigt blygsamma. Det är matchless, det är det som gäller.